Jørgen Haugen Sørensen var en af Danmarks betydningsfulde billedhuggere. Født i 1934 på Amager og vokset op i skyggen af 2. verdenskrig. Som 15-årig kom han i lære som pottemager, og allerede få år efter havde han sin debut som kunstner på Charlottenborgs åbne udstilling. I løbet af 60'erne rejste han først til Paris og sidenhen til Italien, hvor han slog sig ned og arbejdede. Her blev han inspireret af den politiske og oprørske situation, som kendetegnede perioden. En inspiration, der på mange måder kom til at følge ham igennem hele livet. Her i Italien mødte han også senere Ili Benivisti, som i denne udsendelse fortæller om Jørgen Haugen Sørensens liv og hans kunst. I starten mødte han jo Jorn, som anbefalede ham at tage til Paris. Hans bror Arne var også i Paris. Jeg tror Arne var der faktisk først, og så kom Jørgen bagefter. Og der, han sagde altid, at han godt kunne lide at være i Paris og være en udlænding der, hvor han var. Så han ligesom havde afstanden til at kunne betragte situationen, betragte folk. Og jeg tror altid, at Jørgen han så sig selv som et vidne. Det er et udtryk, han altid har brugt gennem hele sit arbejde. At være betragter, at være vidne til, hvad der sker af især uhyrligheder. Man kan sige, at Jørgens blik har jo altid drejet sig om de kritiske ting, der sker i vores samfund. Det var meget, jeg tror, han blev meget optaget af det politiske liv gennem sin tid i Paris. Sidenhen kom han så til Italien, og der mødte han Manzoni, Piero Manzoni og Fontana og mange, hele den gruppe af de kunstnere, der var i Norditalien på det tidspunkt. Han havde udstillet i Paris på Galleria Ariel og havde faktisk lavet sig en udmærket karriere der. Det gik faktisk godt for ham. Han kunne leve af, hvad han lavede. Men det var jo meget, skulpturer, som han lavede direkte i voks, som blev støbt i bronze, som han udstillede traditionelt på en sokkel. Og jeg ved ikke, om da han har mødt Manzoni sidenhen, er blevet påvirket af den generation. For i hvert fald begyndte han at lave en anden type skulptur, da han kom til Italien. De var ikke særlig egnet til salg. Det var i hvert fald det, hans gallerist på Ariel Pollock sagde til ham. De der eksperimentcenter, det er fint, du laver det, men hold dem hjemme i dit værksted. Så lige pludselig havde han en situation, hvor han ikke kunne sælge, fordi han tog skulpturerne ned fra soklerne og spredte dem ud på gulvet. Han lavede en hel masse dele, og man kunne flytte rundt på delene, han kaldte det souvenir. Og han har lavet pudeskulpturer i stof, han lavede skulpturer i plastik, og sådan. Jeg altid syntes, det var fantastisk at se, men jeg var først lang tid senere klar over, hvilken katastrofe det var for ham. Jeg mener, han havde familie og børn, han skulle forsørge, og lige pludselig kunne han ikke sælge noget som helst. Jeg kan huske, at han fortalte, at Manzoni, han snakkede altid om, at han kunne ikke lide stil, og de blev rigtig gode venner. Han udstillede på Galleria Naviglio hos Carlo Cardazzo i 61. Men både Manzoni og Carlo Cardazzo, de døde i 63. Så det gjorde det jo ikke nemmere for Jørgen. Men han var en god ven, Manzoni, og de var ude og ture i byen selvfølgelig. Og han fortalte engang, at de havde været ude at drikke, og Jørgen blev meget syg af druk. Og så havde Manzoni hjulpet ham med at tage ham ud på badeværelset, så han skulle kaste op, og så havde han stukket sin hånd ind i Jørgens mund, så han skulle kunne kaste op. Og Jørgen,
han tænkte jo, at Manzoni havde lavet den der kunst med lort på dåse, så det var rigtig, rigtig ulækkert. Og så havde han i hvert fald kastet op, og så havde de jo festet videre, ikke? Men det er sådan en historie, jeg husker, fordi det var sådan lidt, man kan sagtens forestille sig situationen. Manzoni prægede Jørgens kunst, så han gik fra at lave den mere traditionelle skulptur til at lave noget mere abstrakt, noget mere... Det var bevægelser. En lille tyk, der stod stille, en hurtig zigzag-bevægelse. Jeg har også tegninger fra hans dagbog, hvor han laver forskellige former, der har forskellige hastigheder. Det var det, han arbejdede med på det tidspunkt. Han har jo aldrig ligesom lavet en skulptur, hvor han har haft en blok i sten, som han har hugget ud. Det var jo ligesom alle de der skulpturdele, han har lavet i bronze, som stod spredt ud på gulvet. Jeg har altid tænkt, det var ligesom om, de blev samlet i en skulptur i stykker. Da det hele jo ikke gik så godt, fordi han ikke kunne sælge alle lysdelene der. Han havde en meget svær tid. Han sagde, at hver gang han gik forbi et galleri, så fik han hovedpine. Altså, du ved. Så på det tidspunkt, du ved, det var begyndelsen af 70'erne, der var alt det med Brigata Rosso og sådan noget. Så han var ikke enig i Brigata Rosso eller sådan noget, men han havde en ven, Giovanni Meloni, som de var jo inde i noget, og Jørgen fotograferede noget og sådan noget. Så de var hele tiden under observans. Han sad på et værtshus, og så var der en hel masse soldater inde på det her værtshus. Og så fortalte han dem, at man i Danmark kunne blive militærnægter. Og der kom så en officer ind og brød sig ikke om, at Jørgen havde fortalt soldaterne, at de kunne være militærnægtere, ikke? Og så sagde han, så sad han ned, og så tog han fat i officerens medalje sådan på brystet, ikke? Og så sagde han, der kan I se, jo flere medaljer, jo større idiot er man, ikke? Og det er jo, du må jo ikke sige sådan noget. Altså det fik jo nogle konsekvenser, som Jørgen jo slet ikke kunne forudse, så at han havde fornærmet en officer. Så alt, hvad han havde ligesom bygget op af kontakter i Italien og i Norditalien og sådan noget, han fik 48 timer til at smutte. Så han tog til Jugoslavien og var der en stykke tid. Han havde også et sommerhus på Læsø, som han siden tog til. Og han blev rigtig, rigtig bange. Han fik først 8 års fængsel, som det sidenhen blev lavet om til 8 måneders betinget fængsel. Men det betød jo, at han simpelthen ændrede stil, simpelthen også af arbejde, fordi lige pludselig havde hele tæppet var jo revet væk under gulvet på ham. Men altså, der var mange, der ligesom prøvede at hjælpe ham i den her situation. Pasolini skrev faktisk til ham fra Rom. Du ved, det blev meget store nyheder, men jeg har sådan en notits om det. De skal bare komme herned, Søren, så vi er på din side og sådan noget. Og der var nogen, der sagde, du skal sige, du var fuld, og han sagde, nej, jeg var ikke fuld og sådan noget. Han ville åbenbart ikke ligesom prøve at sådan dæmpe det lidt. Så han var nødt til at flygte. Men var Toscana, de var jo kommunister på det tidspunkt, og de sagde, at han måtte gerne komme til Toscana. Så han flyttede hertil. Og så det var på den måde faktisk, at han kom til Pietrasanta. Eva Sørensen, som han også kendte fra tiden nordpå, hun havde sagt, at Pietrasanta var en by, der havde tradition for at lave skulptur. Og det må man jo i den grad sige, fordi det har byen jo gjort siden 1400-1500-tallet. Hvor Pietrasanta og Seravezza og hele området, Carrara-området, de lavede jo religiøse skulpturer i marmor. Og det var More, han var her i 50'erne. Det var begyndt at ske noget i 50'erne. Men det var faktisk, Jørgen var en af dem, som lærte stenhuggerne om moderne kunst. Fordi det var meget traditionelt, det de lavede. Så
de gamle stenhuggere, de fortalte ham, at de ville gerne hugge hans skulpturer, men han skulle også selv kunne hugge. Så de lærte ham at hugge. Så han startede ud med marmor. Og der, her i Pietrasanta, der kan du få sten i alle typer, alle farver. Så Jørgen, han kastede sig jo over det der. Og så lavede han skulpturer. Der er blandt andet en, der hedder Lascivia. En meget flot skulptur, der er lavet i mange forskellige farver sten, som er passet sammen i en af de der låse, han lavede. Og jeg har altid syntes, det var lidt skægt, fordi da Jørgen han arbejdede med bronzer, der har han altid lavet den der tunge. Man kan huske også, der er sådan en tunge ved den opgave, han har lavet på Journalisthøjskolen i Aarhus. Sådan en tunge, der bryder ud gennem muren. Fordi det var freedom of speech, ikke? Og der var ikke nogen, der skulle give Jørgen mundkurv på. Han var også selv meget skrap. Han havde en hård tunge, hvad mange fik at føle. Så det der med tungen var altid et vigtigt symbol for Jørgen. Også i hans film har han hele tiden brugt den tunge. Nogle gange blev den klippet over med sådan en saks og sådan noget. Så det var ligesom et meget vigtigt element for ham. Og den der tungede form, den kom så med ind i stenen. Altså mange af hans stenskulpturer, der kom den der tungede form med ind i skulpturerne. Det er ligesom, om han havde ligesom en krop, og så et mellemstykke, og så en tunge af en slags. Det var ligesom, der var mange skulpturer, der bevægede sig på den måde. Da han så senere han arbejdede med, også begyndte at arbejde med travertin, som er en meget mere ru sten, så var hans kendetegn jo i høj grad at bruge noget, der var meget glat, og noget, der var meget rugt, og sætte det sammen. Og hele hans øvre i sten, der var det kendetegnet, ikke? At du havde det der meget, de brudte flader og de glatte flader. Ikke? Den, der står ved assistentkirkegården, der hedder de kantede bær og de glatte glider. Så det var ligesom både hans tanke, men også funktionen af stenen. Og selve det, at han lavede det glatte og det ru, det tog han sig jo med over. Det tog han også med over, da han begyndte at arbejde med ler. Materialet betød, at han arbejdede sig videre ind i et andet udtryk. Men mange af de former, han havde arbejdet med, kom med ind over. Indtil ligesom materialet tog over og sagde, hvad det ville. Han har altid været meget lydhør og fuldt materialet, hvad det ville. Da han arbejdede abstrakt i 60'erne og 70'erne, så var det jo også for at lære materialet at kende, for at lære sproget at kende. Hvis du ligesom laver figurer, så er du ligesom måske en lille smule hæmmet af, at der skal være arme og ben og et eller andet. Ikke? Men hvis du laver det abstrakt, så kan du ligesom se det i forhold til størrelser og bevægelser og se på det mere som et alfabet. Så, men han har jo sagt noget, det kan man jo også se, hans titler omkring hans kultur er jo virkelig gode, ikke? Altså, så kalder han den portræt af ham, der troede, men ikke kunne. Eller han havde nogle titler, som selvom de kom ud fra en abstrakt skulptur, så var det helt klart en tanke, han udtrykte i det abstrakte. Altså jeg ville være kunstner, og jeg havde gået på nogle forskellige akademier i Brasilien og tegnet og sådan noget. Og så havde jeg med min veninde, Christine Sur, hende havde jeg mødt på sådan et kursus, et sommerkursus, hvor vi tegnede og sådan noget. Og hun havde italiensk baggrund, var vokset op i Italien. Og så fandt vi ud af, at vi skulle til Italien. Og Niels Borg og hans kone Anneli, de havde vist mig et katalog med nogle billeder af Jørgen i, og sagde, at der var den her dygtige, berømte kunstner, som boede i Pietrasanta, så hvis jeg var interesseret i skulptur, så skulle jeg prøve at opsøge ham. Og så kom vi til Pietrasanta, og der kunne vi ikke finde noget, der var ikke noget. Hans navn stod ikke i telefonbogen, og vi rakkede lidt rundt, og vi så, hvad der var. Og så var vi lige ved at give op. Og så en dag, så var vi inde foran indgang til byen ved byporten. Og så ser jeg Jørgen komme ud inden for pladsen i sin lille Mahaje og holder for rødt lys.
Og så siger jeg til min veninde, jeg tror sgu, det er ham. Ikke? Og så siger hun, gå hen. Og så inden jeg fik taget mig sammen, så kørte han. Men så var der vand i taget på hans Mehai. Så han stopper. Han stopper et par meter længere fremme og får det der vand ud af taget. Og så er det tids nok til, at jeg får taget mig sammen og går hen og siger, jamen vi to, der er gerne meget interesseret i skulptur, om vi måtte se, om man kunne hjælpe os med at finde noget værksted og den slags. Så sagde han bare, hop ind. Og så, så hoppede vi ind, og så kørte han også herop. Og det var sådan mit første indtryk af Italien og stedet her. At komme ind i det her hus, det var jo som et eventyr. Og jeg var selvfølgelig meget lyttende til, hvad Jørgen sagde, fordi han var han var meget god til at formulere sig, meget sjov og meget klog. Så jeg synes jo, min verden faldt på plads. Det var ikke sådan, at jeg vil ikke sige, at det var sådan en kærlighed ved første blik, men jeg synes, han var så klog. Min veninde, hun havde allerede, hun var kommet ind på akademiet, og Jørgen, han var ikke særlig indstillet på akademier og skoler og den slags. Tværtimod, vil jeg sige. Han har altid syntes, man skal bevare sin originalitet, og han synes, det var et sammenspist miljø. Så han sagde, tag til Barcelona, det er en sjov tid det er en sjov by med en anarkistisk fortid. Så i stedet for at prøve at søge ind på akademiet, så fulgte jeg hans råd, og så pakkede jeg en rygsæk fyldt med bøger, han havde anbefalet, og så tog jeg til Barcelona. Så sådan startede jeg mit liv. Så det var ligesom starten på vores forhold. Så det var ligesom, han hjalp mig, og jeg hjalp ham. Han lærte at arbejde med voks og lave bronzeskulpturerne i Norditalien. Han arbejdede på Brustelin og nogle meget dygtige bronzestøberier. Og det var jo meget materialet, der har ligesom bestemt form. Hvis nu han havde lavet en skulptur i ler, som blev støbt i bronze, så ville man jo have taget en form af den her skulptur, og så lavet den på traditionel vis. Jeg skal ikke gå ind i detaljer om, hvordan man laver bronzeskulptur. Men Jørgen sprang det led over, og så arbejdede han direkte i voks. Og han var enormt dygtig. Altså han var virkelig færm. Hvis man ser nogle af de der billeder af, hvordan han arbejder, så brugte han sådan nogle bambusstænger til at holde det op. Altså, det var meget store og kompliceret, og de hang ned fra loftet, og de blev støttet med pinde overalt, ikke? Hvordan han har fået dem til at blive formet. Så det har været meget materiale, der har det der med, at det var plader, der blev sat sammen. Det betyder, at så blev han nødt til at arbejde på den måde. Men det var jo også nogle teknikker, han lærte derfra, ikke? Jeg tror også, han i starten var, da han startede, men der lavede han sådan en slags skulptur, som jeg kalder ligesom indre og ydre, hvor der var sådan et væld af information om materie, som det vældede ligesom ud indefra og ud. Det var meget det, der blev udstillet i Paris, den slags skulpturer. Og det lærte han vel nok af nogle af de andre billedhuggere, som han arbejdede sammen med i starten. Materialet lærer billedhuggeren, hvad man skal gøre. Og da han så gik i gang med leret, så sagde han, at han havde gemt det bedste til sidst. Jeg var jo i Barcelona på det tidspunkt, og jeg havde allerede der begyndt at lave meget store lerskulpturer. Jeg havde ikke lært det nogen steder, fordi Jørgen havde jo sagt, at jeg skulle ikke gå på akademiet, så jeg var ikke skolet eller noget som helst. Så jeg gjorde det på min egen måde. Jeg bandt det ned fra loftet og lavede nogle meget store nogle. Så jeg tror også, at det var mig, der inspirerede ham til at gå i gang med leret. Jeg har lavet, man kan se, at jeg har lavet nogle meget store nogle der i 90'erne, og Jørgen, han går først i gang med de store i 98, ikke? Så
Så den der, når man er 2 kunstnere sammen, altså, jeg har tit lavet en skulptur, og så tænker jeg, her har Jørgen også været før. Så kunne jeg så genkende noget, jeg kendte jo hans værk meget godt. Så jeg tænkte, her har han også været før. Men det er jo ikke sådan, så at man kopierer eller noget som helst, men det er en samtale. Du samtaler med materialerne, dine erfaringer, hvad du ved, ikke? Og det synes jeg var det bedste ved forholdet. Det var det. Altså, at man kunne tale sammen om det, og man kunne inspirere hinanden og flytte sig til. Jeg vil sige, at jeg har altid syntes, at jeg ikke skulle følge hans råd, fordi de var på en eller anden måde aldrig gode for mig. De skulle ikke være sådan direkte. Men han sagde så mange gode ting, som jeg har taget til mig og brugt, også i min undervisning. Hans vision og filosofi var også forskellige i forhold til, hvilket materiale han arbejdede med. Ligesom det politiske har jeg vel altid haft meget at skulle have sagt. Så hvis man ser på de der ting, han lavede i 60'erne og 70'erne, så var de meget vilde og havde med den politiske situation at gøre. Da han så arbejdede med sten, og måske på grund af alt det, der skete i Norditalien, så begyndte han jo at udstille i Danmark meget, og han begyndte at få store opgaver og sådan noget. Så følte han, at sten, det var ligesom et helt andet, en anden filosofi, en anden tankegang. Det var ligesom, man gav et bud på, hvordan en by kunne se ud, eller han gav... du går jo ind og præger et landskab. Han synes også, at når du stiller de der offentlige skulpturer op, så sagde han nogle gange, at det var ligesom sådan en cheferhund, der stod og gøede foran en bank og sådan noget. Så han kunne også ligesom se, at han blev også brugt til at ligesom lægge et låg på, hvad han nu havde været fortaler for gennem 70'erne. Ikke? Så synes han også, at den rolle, han fik, var måske... Han følte sig lidt tæmmet, vil jeg sige, ikke? Ved at lave de der store offentlige værker, der ligesom skulle tilpasses ind. Så det var jo anderledes. Så jeg arbejdede med ler, og han arbejdede med sten, og han ville måske gerne lidt væk fra Pietrasanta. Og så havde han hørt, at i Portugal var der gode brud for granit. Så vi tog til Lissabon og prøvede at finde muligheder for at kunne arbejde i Portugal. Og det lykkedes ikke rigtig første gang. Men så blev han inviteret til at udstille på en biennale i Óbidos. Det er en by, der ligger 80 km nord fra Lissabon, hvor de skulle lave sådan en symposium eller en udstilling med skulpturer. Jørgen sagde, jamen det vil jeg gerne, men jeg vil gerne lave skulpturen i Portugal. Og så fandt de det sted, som sidenhen blev vores sted, det hedder Castelo de Vitt i Alentejo, Nord-Alentejo. Og der var der et brud i Alpalhau, sådan en by der, og det var der, han startede med at lave de første store granitskulpturer. Det er der, Sankt Hans Torv er blevet lavet. Og det var midt ude i bruddet. Der var på det tidspunkt ikke rigtig nogen fabrik, der var ingenting. Det var bare tørt, stort landskab. Og så den måde, de brød stenen der, det var ikke sådan, der var et bjerg, man hakkede ud af, som her Marmorbjergene. Man gik nedad. Og i dag er det nok et af de største brud i, jeg ved ikke, i hvert fald i Europa. Det går 80 meter ned. Det er kæmpestort, hvor de bare sprænger ud med dynamit og sådan noget. Og der havde Jørgen sin stenbehugger med, Jan Guldbrandsen. Og han stod derude i den der bane sol sammen med de der stod og med et lille tag på og hugget brosten, eller hvad de nu gjorde. Og så startede vi der. Han havde forskellige stenhuggere. Der var også Erik Brun Mortensen, der hjalp på den store der til Sankt Hans Torv. Og han kunne så godt lide den der sten, fordi den fangede lyset så smukt. Det var sådan en grå, meget tæt granit. Og kunne meget godt lide Portugal. Og det er der også nu planen, at vi arbejder på at lave et museum for ham i Portugal.
han fortalte mig, at han ville gerne forære en lille samling skulpturer til Castel de Witt, til byen, fordi han havde været så glad for at være der. Jeg mener, vi har været derovre siden slutningen af 80'erne. Og det fortalte jeg så byens borgmester, Antonio Pita, og han sagde, at det lyder da interessant. Jo, det ville de blive meget glade for. Og Jørgen, han havde et lille hus oppe i den der middelalderborg. Og så bagved er der nogle huse, så jeg foreslog, at vi kunne bare lave en lille samling skulpturer der, sætte det i nærheden af hans hus, og så kunne det blive sådan en lille lokalmuseum, tænkte jeg. Men så foreslog den der borgmesteren, men der er byens gamle fængsel fra 1700-tallet, som stod og var ved at falde sammen, og det kunne være flot at lave det der. Det er sådan en aflang bygning med 8 rum, og så er der en kæmpe stor have oppe bagved, der er 30 gange 20 meter eller noget deromkring, med sådan en gammel borgmur rundt omkring, hvor du kan lave skulpturpark med Jørgens stenskulpturer, og man kan lave en scene, man kan lave... Så det arbejder vi på nu, og jeg har netop talt med ham i går, og han siger, at projektet går videre. Altså, vi taler om 2 år nu, vi arbejder på det her projekt, i hvert fald 2-3 år. Bygningen ejes af staten og skal over i kommunens hænder, men det ser ud til at lykkes. Så Jørgen, han får af alle steder, sådan en lille flække der, får han sit museum der. Så jeg tror, det kan blive fantastisk at få sådan et museum der. Han synes, det var så vigtigt, at der var kunst i samfundet, fordi det er en anden måde at tænke på, det er en anden måde at se verden på, og se den gennem kunst, er en meget mere direkte vej, fordi det er en meget mere sanselig, direkte udtryk, det har. Han følte sig meget tit i nær forbindelse med poeter. Han havde mange venner, som var poeter. Og han syntes, det var ligesom et meget mere direkte, mere skarpt udsagn, han kunne udtrykke på den måde. Så han mente, det var fuldstændig fundamentalt, at der var kunst. For ham var det forfærdeligt, at at vi ikke skulle være omgivet af kunst, fordi det var det, vi kunne lære af. Han læste altid aviser om morgenen og hørte radio. Han fulgte meget med i, hvad der skete politisk og i verden. Og det brugte han jo direkte i sit arbejde. Det var det, han var vidne omkring, og det var det, han brugte leret til at udtrykke. Døden var en faktor, som han helt lille havde med sig som en følgesvend. Han fortalte, at han havde set døden sidde på hans seng som i form af en dame, der sad og kiggede på ham. Men at det var ligesom sådan en faktor, som der var nødvendig for ham. Som ligesom alle hans handlinger, hele hans måde at tænke på, det var ud fra det, at døden er der. Og det var ikke kun det der med, at jeg skal dø en dag. Og Jørgen, han var ikke bange for at dø. Det var mere sådan en abstrakt alvor, som han forholdt sig til gennem alt, hvad han lavede. Han så jo, jeg tror måske, at døden betød mere for ham, som det den gjorde på andre. Alle krigene, som han fulgte på nært hold. Han var jo selv barn, han er født i 34, ikke? Så han kan godt huske 2. verdenskrig. Hans mor arbejdede i modstandsbevægelsen. Han så en mand blive skudt på gaden, som lå og ligesom drejede rundt om sig selv, efter han var blevet skudt. Han havde som lille oplevet over på Bornholm, hans mor var fra Bornholm, og han kom
i ferien over til noget af hendes familie derovre. Der var der sådan en lidt afstumpet mand, som var en af de der familiemedlemmer, han havde. Sød, han boede hos dem, og de havde en cheferhund, som havde fået hvalpe, og det kunne de ikke håndtere. Den skulle aflives, den her hund. Og så havde den her mand, jeg kan ikke huske, det var en eller anden onkel eller sådan noget, han havde så en stor hammer, som han så slog den her cheferhund i hovedet med. Og Jørgen har stået ved siden af at se det. Og så begyndte maven at bevæge sig, fordi den havde hvalpe, ikke? Altså, så står han og slår den hunden på maven, så alle de der hvalpe også dør, ikke? Altså, sådan nogle oplevelser har Jørgen haft. Så han har hele tiden været opmærksom på døden, fordi han havde nogle oplevelser omkring den, som var virkelig voldsomme, må man sige. Det var lidt mærkeligt, at selvom Jørgen han var så gammel, hvor meget han lavede. Jeg fatter det ikke, hvordan han kunne arbejde så. Han var ligesom, altså han var jo både, han var driven, ikke? Altså han drevet, ikke? Men han var, nogle gange ved jeg ikke, om han ligesom også var skubbet, ikke? Altså, det var den, man havde i hvert fald en kæmpemæssig energi og arbejdede utrolig meget hver dag. Han var jo blevet syg, da han var 79, ikke? Så han sagde også til mig, at han også gerne ville sørge for. Han ville også beskytte mig, han ville også gerne have, at jeg havde noget, jeg kunne leve af. Altså, mens han var syg, og han fik lymfomkræft, det var det første, vi ligesom havde at gøre med. Der sad han ved vores venners køkkenbord og lavede 3 tegninger hver dag. Jeg mener, selvom han havde kræft i stadie 4, så han brugte sin sygdom, han brugte den modstand til at arbejde på. Det er ligesom det der med, at han hele tiden har været outsider. Han har hele tiden været mod strømmen, ikke? Og nu var det altså den her kræftsygdom, ikke? Som var hans modstander. Og han var ligesom en bokser, der slog tilbage. Han kæmpede også med, han snakkede altid om sorg og skyld, som var 2 vigtige faktorer for ham. Det er det, jeg siger med, at jeg ved ikke helt, om han blev skubbet, eller om han blev drevet, altså hvad det var. Men hans skyldfølelse var enorm. Altså, det var både en generel, såvel som en personlig skyldfølelse. Men det var meget latent hele tiden. Og betød, at han måtte arbejde hele tiden. Jeg tror, at det var den måde, han forsvarede sig på. Det var hans arbejde. Jeg var sammen med ham i næsten 40 år, ikke? 37 år. Og vi var 2 mennesker, da vi mødtes, og så blev vi nogle andre, og så blev vi nogle andre, og så blev vi nogle andre. Og vi havde også det der skift, ikke? I alder, ikke? Så blev jeg ældre, og han blev endnu ældre, ikke? Så hvis man er sammen med nogen, hvor man måske er den samme alder, så er det sådan en anden måde at følge sig ad på. Men vi havde altså nogle større skift i vores forhold, og jeg er jo ikke den samme, jeg var dengang, da jeg var 23, og han var jo heller ikke den samme mand, jeg mødte. Vi arbejdede jo både også sammen, når man lavede om på hinanden, selvom når man først havde fået lavet hinanden om, ville man jo ønske, at man ikke havde gjort det, ikke? Altså, jeg synes, det er sådan, at det drejer sig jo om at få den anden til at udtrykke sig selv bedst muligt, og lade hinanden være i fred, altså mest muligt, ikke? Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, han var en anden mand til sidst. Jeg synes, han var meget mere omgængelig i sine senere år. Og jeg synes også, nogle af de sådan ligesom sødeste, kæreste år, det var, da han var smadret syg, ikke? Altså,
Jeg tror, det var først, da han blev syg og ligesom erkendte, at han havde brug for mig, at han faktisk begyndte at stole på mig. Altså, fordi han var så skeptisk og suspekt altid, ikke? Så derfor fik vi nogle, selvom det var sørgeligt, så fik vi nogle meget nære år til sidst. The Crowd, eller La Folla, som den hedder på italiensk, er jo en gruppe mennesker, som er ankommet og endnu ikke ved, hvad der skal ske med dem. Og det var ligesom en situation, som virkelig betød meget for ham, som han beskæftigede sig rigtig meget med i mange år, og som ligesom er synlig i hele hans arbejde med leret. Det var flygtninge, som han tænkte på at beskæftige sig med. Den blev lavet der til udstillingen, han skulle lave i Pietrasanta. Men han havde et par år forinden begyndt at lave nogle skulpturer og relieffer, der hed blandt andet Tilfældighedens Justits. Hvem er det, der tilfældigvis bliver ramt? Ikke? Så man kan se det på mange af hans skulpturer her, hvor du har ligesom en gruppe mennesker, der står og kigger på nogen, der er døde. Eller det er borgerne, det er vidnerne, de der mennesker, der stopper op og ser på noget. Den gruppe mennesker, dem står 10 skikkelser. Så han lavede den i model først. Det var Ny Carlsbergfondet, som støttede kunst i udlandet. Og da Jørgen havde fået invitationen til at udstille i Pietrasanta, fordi han fik den pris, der hed Fratelli Rosselli, så havde han mulighed for at modtage den støtte, og byen havde mulighed for at modtage den gave, fordi han havde fået den her pris. Og så gik han i gang med at lave den der model, og den skulle jo så laves i stort. Og det blev lavet hos en, der hed Liber, som ligesom lavede et stativ og byggede op, og så gik Jørgen i gang med at modellere den. Og så blev den støbt på Mariano bronzestøberiet her i Pietrasanta. Og så lavede han samtidig, fordi den skulle stå på pladsen, og det var en meget stor plads, så lavede han samtidig en skulptur, som han kalder Skyggen, som er ligesom en selvreflektion, menneskeheden eller mennesket, der står og kigger sig selv og på sit eget liv og alt det, man har gjort, og måske taget stilling til den. Og den skyggen kom til at stå uden for retten på Frederiksberg, der står den i dag. Og da han havde lavet den skyggen, så ville retten på Frederiksberg også gerne have, at han lavede et værk inde i retsbygningen. Og der lavede han en lang frise, grafisk frise, som hedder Svaret. Og der snakkede han om, at den her gruppe mennesker igen står og ser, de leder efter svaret. Men svaret ændrer sig altid, gennem tiden. Ikke? Det vi finder normalt og rigtigt og forkert i år 1500, er ikke det samme som 1700 og som i dag. Svaret flytter sig. Så skyggen var ligesom et spørgsmål, og svaret var ligesom, at der ikke var noget svar, at det flyttede sig. Ikke? Så han beskrev hele tiden menneskehedens situation og historie. Skulpturen, der står i Pietrasanta noget på Piazza Crispi. Altså, byen er jo kendt fordi der har været mange kunstnere igennem byen, så der var simpelthen ikke særlig mange pladser tilbage i byen til at stille nogen skulptur. Så den står ikke særlig godt der, hvor den står. Så vi har fundet ud af, at den skulle flyttes. Og igen er det Bruno Corra, som hjælper mig med, hvor den skal stå. Og det kan være, at den kommer til at stå oppe her i Solaio, som er her, hvor Jørgen han har boet i snart 40 år, hen ved det, vi kalder kommunistbarn, som er med Che Guevara malet udenpå. Hvis det kan lykkes for os, så tror jeg, det bliver meget sjovt, at den kommer til at stå der og få ligesom
både det var Jørgen Bode, men også selve Jørgen, som var på den lille mands side. Du ved, den kommer til at fungere fint på det sted. Men altså, da den nu var opstillet hernede i Pietrasanta, så har det jo været, så har det i hvert fald blevet set af rigtig mange mennesker, blandt andet Olof de Linde, som har et hus, som vi har lært at kende her i Pietrasanta, fordi han også bor her, on and off med sin familie. Og han har nu bestemt, at en kopi af The Crowd også skal til Aarhus. Og det er jo fantastisk. Jeg er jo meget, meget glad for, at den skulptur også kommer til Danmark. Ikke? Fordi i Danmark er der mange stenskulpturer i hjørnet, og Skyggen står der, og der er også udsmykninger inde på Domhuset i København med hans hvide reliefer. Men nu kommer der den der store bronzeskulptur altså også til Danmark, og det er jeg virkelig glad for. Den kommer til at stå nede i havnen ved siden af et nyt byggeri. Da jeg jo i forvejen har arbejdet på og med Jørgen, så ved jeg, hvad han gik efter. Altså det er jo også, en silikoneform er jo et præcist aftryk af den skulptur, der blev lavet først i ler. Så det er jo ikke sådan, at det er en ny skulptur, der bliver lavet. Det er et eksakt kopi, der bliver lavet. Dengang laver jeg den ude på et bronzestøberi i Firenze, hvor vi har arbejdet de sidste 25 år, som ligger i, det hedder Ciglia i Carrara. Og der er den så blevet støbt i voks, og jeg har gået alle voksdelene efter. Den er så blevet støbt i bronze efterfølgende, og nu er den på vej til at skulle blive samlet. Så her i slutningen af det her år, eller i det begyndelse af næste år, kan vi sende den til Danmark. Og den kommer til at stå på en base af den granit, som Sankt Hans Torv er lavet af fra Portugal. Så vi får den hele vejen rundt.